Velkommen til Danskernes Akademi og velkommen til Danmarks Tekniske Universitet. Jeg er professor i billedanalyse, og jeg vil nu give jer et indblik i, hvordan vi med computere og matematik kan skabe en forøget værdi i de billeder, der bliver optaget i sundhedsvæsenet. Røntgenbilleder, 3D-scanninger, andre billeder, der bliver optaget i forbindelse med behandling, med diagnostik og i forbindelse med forskning i menneskekroppen og den sygdomme. Vi er på Danmarks Tekniske Universitet. Vi ønsker gennem naturvidenskabelig erkendelsesforskning, teknisk videnskabelig anvendelsesforskning at skabe et grundlag for velstand og velfærd i samfundet. Og når vi nu taler om sundhedsvæsenet, så tror jeg, det kunne være nyttigt i den forbindelse at træde et skridt tilbage og tage et nationaløkonomisk perspektiv på den nytte, vi med sundhedsteknologi kan skabe. Den her graf viser de offentlige sundhedsudgifter i OECD-området. Vi har på den vandrette akse de forskellige lande i OECD-området, og de grønne søjler viser landenes offentlige sundhedsudgifter som procent af det enkelte lands bruttonationalprodukt. Danmark ligger her med en andel på ca. 8% af bruttonationalproduktet. Totalt i OECD-området ligger vi på ca. 7% af de samlede bruttonationalprodukter. På toppen af de grønne søjler viser de gule og de røde søjler to forskellige scenarier for, hvordan udgifterne kan udvikle sig i 2050. Det gule scenarie, cost containment scenariet, er det scenarie, hvor regeringerne er påpasselige med at introducere nye udgifter i sundhedsvæsenet, og det røde scenarie, cost pressure scenariet, er der, hvor vi giver efter for borgernes ønsker om dyrere og bedre behandling hele tiden. Så prædiktionen er, at de offentlige sundhedsudgifter vil stige drastisk i den her periode frem mod 2050, en overvækst i forhold til den almindelige vækst i samfundets velstand. Hvis man er finansminister, så kan man bekymre sig over, hvordan vi får råd til den udgiftsvækst. Men hvis man er forsker i sundhedsteknologi, hvis man er en virksomhed, der bedriver forretning inden for det her område, eller hvis man er en gymnasieelev med tæft for matematik og teknologi, så kan man blive begejstret over det kæmpe store marked, der viser sig her, hvor man kan få lov til at virkelig gøre en forskel for samfundet. Og det er sådan set også svaret på finansministerens bekymring, at hver enkelt land må gennem sin uddannelsespolitik og sin forskningspolitik og sin erhvervspolitik stimulere udvikling af ny teknologi, der kan markedsføres inden for det her område. Tilbage til det faglige. Gennem computere og matematik og fortolke, hvad der sker i medicinske billeder. Hvis computeren skal forstå, hvad der sker i et billede, må den have en model for anatomien, den kigger på, og funktionen af de organer, vi ser i billederne. En radiolog, han har 10.000 billeder inde i hovedet. Han har sin viden om anatomien og funktionen af de enkelte organer, som han bruger, når han skal fortolke, hvad der sker. Og den viden skal vi nu have sat på formel og puttet ind i en computer, så den kan gøre det samme. Det vi arbejder med, det er anatomiske modeller af anatomien, som sætter computeren i stand til præcist at lokalisere den anatomi, vi ser i billederne. Og vi arbejder desuden med at koble den form og de mønstre, vi ser i billederne, til klinisk relevante parametre, som kan bruges i forbindelse med planlægning af behandling, til at måle effekten af en behandling og til at måle progressionen af en sygdom. Jeg vil vise to eksempler. Et, der har at gøre med, hvordan vi kan analysere hjertets anatomi, og et, der har at gøre med, hvordan vi kan analysere hjernens anatomi. Men før vi gør det, vil jeg se på, hvordan vi kan bygge en anatomisk model på en geometri, vi alle kender godt, nemlig det menneskelige ansigt. En måde at træne en anatomisk model på er at vise computeren billeder af ansigter, hvor vi som her har markeret, at her er ansigtet, her er øjenbryn, øjne, næse og mund. Og det har vi så gjort for en række ansigter, som jeg viser her i den anden side af skærmen. Ansigterne her, de er så strukket ud, så de har den samme geometri. Så vi har
separeret informationen herop i en geometri og en mønster- eller farvevariation mellem de her ansigter. Og det danner grundlag for, at vi kan sige, hvordan er de her ansigter forskellige. Og hvis vi ser op i hjørnet her, så repræsenterer hver af de her hvide prikker et ansigt. Og vi kan se, at der er nogle hovedakser i forskellene mellem ansigter. Der er den første hovedakse her, og den anden hovedakse her. Og vi kan også beregne et gennemsnitligt ansigt. Det er den røde prik, der er herinde, og det ansigt, vi ser herover. Vi kan så også se på, hvordan ansigterne varierer langs den første hovedakse. Her har vi middelansigtet, og når vi varierer den første hovedakse, kan vi se her, at det svarer til den vinkel, vi ser ansigtet fra. Og den anden hovedakse svarer til en kontrast mellem nogle ansigter, der ser ud på den her måde, i forhold til nogle, der ser ud på den her måde. Måske kan I se, hvad kontrasten er. Det er kontrasten mellem mænd og kvinder hernede. Og vi kan variere alle parametre på én gang. Og vi kan så se, at vi har fået skabt en model af det menneskelige ansigt, der både inkluderer observationsvinkel, ansigtsudtryk og forskel mellem forskellige individer. Og den model kan vi så bruge, når vi skal fortolke nye ansigter. For eksempel kan vi bruge den til at følge et ansigt, som er vist her. Den blå information viser, hvordan vi har lokaliseret ansigtet og kan se, hvordan det vender. Og i det her tilfælde kan vi så yderligere præcis sige, hvor er øjet. Og vi kan også følge pupillen. Og den blå og den røde information til sammen vil så sætte os i stand til i det her tilfælde at sige, hvor kigger den her person hen. Og det samme kan vi så gøre med anatomier inde i menneskekroppen. Og nu må I tro på mig, når jeg siger, at det her er et billede af et hjerte. Et tværsnit gennem hjertets længdeakse. Den bananagtige struktur her er den højre hjerteventrikel, der er ansvarlig for at få pumpet blodet ud i lungerne, hvor det bliver iltet, vender tilbage i venstre ventrikel, hvor den store mørke muskel her pumper blodet ud i resten af kroppen. Vi har så en model for, hvordan variationen mellem hjerter kan se ud. Og det kan vi så anvende, når vi skal fortolke et nyt billede af et hjerte. Så her har vi et billede, som er optaget med en MR-scanner i baggrunden. Vi har vores model i forgrunden, og modellen kan så adaptere sig til det underliggende billede automatisk, og når den falder til ro, har vi så fundet den her anatomi, og vi kan gå ind og aftaste forskellige egenskaber. Det kan være volumenet af venstre ventrikel, og så kan vi måle slagvolumen, som er et udtryk for, hvor god en pumpe er det her hjerte. Vi kan måle tykkelsen af hjertevæggen, som kan sige noget om, hvor god er den her muskel til at arbejde for os. Og det kan sådan set også foregå i 3 dimensioner. Her ser vi, hvordan en tilsvarende model i 3D går ind og finder den samme struktur i hjertet. Her ser vi det samme billede, som vi så før, og her ser vi andre projektioner gennem hjertet i hjertets længderetning. Og endelig en 3D-repræsentation af det, der sker. Jeg lovede også, at vi vil se på hjernen. Her er en tegning af hjernen, og den specielle hjernestruktur, vi vil se på, er hjernebjælken, der forbinder højre og venstre hjernehalvdel. Vi kan se, at hjernebjælken består af et nervefiberbund, der forbinder de forskellige centre i hjernen, så der kan udledes meget interessant information af formen på den her hjernebjælke. Der kan uddrages forskellig information af hjernebjælken. Vi ser her et rigtigt billede, et MR-billede af hjernen, og vi kan se hjernebjælken som den her lyse struktur midt i hjernen. Og der er nervefiber, der forbinder forskellige centre i hjernen, der passerer gennem hjernebjælken. For eksempel her i det her område er der nervefiber, der forbinder motorkontrolcentrene, det der har styr på bevægeapparatet. Her er nervefiber, der forbinder de visuelle centre i hjernen, der styrer vores syn. Og op foran er der nervefiber, der forbinder
de centre i hjernen, der står for planlægning og fortolkning af det, vi ser i vores omgivelser. Og vi kan nu i en lang række hjerner bruge en anatomisk model til at segmentere den her struktur ud, som vi kan se, det er sket i disse billeder. Og det har vi så gjort i en lang række billeder, og jeg viser bare her 600 forskellige hjernebjælker fra en gruppe af ældre, 65 og op, normalt fungerende mennesker. Det er et led i et europæisk studie, der handler om at kortlægge de forandringer, der sker i hjernen, når man bliver gammel. Og på den her graf er det selvfølgelig ikke helt tydeligt, hvad der sker, men der er altså en betydelig variation i form af de her strukturer. Og spørgsmålet er nu, kan vi relatere den form til kliniske og kognitive parametre for de her ældre. Det er den gennemsnitlige form af hjernebjælken. Og på de her ældre har vi så målt en række parametre, og en af de parametre, vi har målt, er, hvor hurtigt er de i stand til at gå. Og det viser sig, at de ældre, som har en lavere maksimal gåhastighed, de tenderer til at have en tyndere hjernebjælke i de her to områder. Det her område forbinder motorkontrolcentrene, og det her område forbinder planlægningscentrene i hjernen. Så ældre, som har atrofi i hjernen på det her sted, de er ikke i stand til at gå så hurtigt. Og ældre, der har atrofi i hjernen på det her sted, det kunne være for eksempel, hvis de ikke er i stand til at planlægge så godt, så er de bange for at støde ind i ting, og så vil de gå langsommere. Og det kan hjælpe os med at forstå de aldringsprocesser, der finder sted i hjernen, og forhåbentlig også at forstå, hvordan vi kan opdage det tidligere, at ældre er på vej ind i de her scenarier. En anden måde at se på hjernen på er vist her. Vi har en normal referencehjerne her, og så har vi en hjerne, vi er interesseret i at sige noget om. Vi kan se på referencehjernen, at der er lagt et rødt net ud over, og det vi nu kan gøre, det er ved hjælp af matematik og en computer, kan vi deformere den normale referencehjerne, sådan at den kommer til at ligne objekthjernen i den anden side. Og det er sket her. Hjernen her er blevet morfet, sådan at den ligner hjernen henover mest muligt. Og i samme proces er det regulære net her kommet til at se ud på den her måde. Og så kan man spørge sig selv, hvad er nu meningen med at få referencehjernen til at ligne den syge hjerne? Ja, det der faktisk er sket, det er, at vi har kodet forskellene mellem de to hjerner i deformationen af det røde netværk. Og det er vi så til at bruge til at fortolke forskellene mellem de to hjerner. For eksempel kan vi se, at nogle elementer fra den normale hjerne i den syge hjerne er meget mindre, og andre elementer er vokset. Og det, der er sket her, det er, at selve hjernevævet er skrumpet, mens de væskefyldte hulrum er vokset. Og det her det er en almindelig aldringsproces, der har fundet sted her. Og vi kan yderligere se, om vi kan koble de her forandringer i hjernevolumen til parametre, vi kan måle på de her mennesker. En parameter, man kan måle, det er en parameter, der hedder Short Term Cued Recall. Så vi har fortalt objektet en oplysning, inden han gik ind til undersøgelsen, og nu en halv time efter spørger vi, om han kan huske det. Og de patienter, der ikke kan huske det, de tenderer til at have atrofi på bestemte steder i hjernen. Og på den måde kan vi finde ud af, hvilke centre i hjernen, der er ansvarlige for hvilke typer af kognitive processer. Jeg har nu med de her to små eksempler vist jer, hvordan vi med matematik og computere kan fortolke processer i kroppen og forhåbentlig være i stand til at give en bedre diagnostik og en bedre behandling til vores patienter i sundhedsvæsenet. Og samtidig anvist en vej til at redde samfundsøkonomien. Tak for opmærksomheden.